gerne røbe lidt til forsamlingen fra tiden for 56 år siden. Det var jo nemlig skelsættende for både dit og mit fremtidige liv. Og det var medvirkende til, at vi skal sidde her i dag som gamle, tilfredse med den tilværelse, vi har og har haft sammen. Vi oplevede at få 4 gode og dygtige børn, og nu er der en hel flok børnebørn, som arter sig lige forældre. Det er jo et privilegium. Højere. Men tilbage til maj 1955, der var vi 4 unge venner, der mødte op på Have Landbrugsskole ved Ringsted for at få et udvidet landbrugskursus. Og for mit vedkommende var det nødvendigt, fordi jeg var blevet indskrevet til at begynde at læse på Landbrugshøjskolen. For jeg troede ikke dengang, at jeg kunne skrabe nok til at få sit eget landbrug. Så konsulent, det var jo et alternativ, synes jeg. Og så var det sådan, at på Have, der var der også undervisning om sommeren for piger, der skulle lære at blive rigtige og økonomiske husmødre. Og jeg tror nok, det var cirka 28. 40. Var der ikke 40? 28. Ja, for mig, der står det, som om det var 40. Nå. Der var kun 28. Men det var alligevel et dorado for os 4 gutter. Vi havde selvfølgelig et godt øje til så meget skønhed. Og jeg fandt jo hurtigt ud af, at Bulle både var den kønneste og den dygtigste. Det betyder noget. Og men Sanden, om du også var til at få i tale. Hun vil godt have dig. Det gik. Og nu var det sådan, at det år i maj, det var usædvanligt koldt. Ja. Og vi havde ingen varme på værelserne. Men vi to fandt der ud af, at vi kunne holde om hinanden lidt varme. Og det vil jeg sige, det har været for mig den største gevinst i livets store lotteri, at det lykkes. Og til dagligdags går vi jo ikke og slynger store ord. Men en stor tak, Bulle, fordi vi til november samme år kunne blive gift, og jeg opgav at læse for i stedet at bo og leve sammen med dig på Højdalsgård, hvor onkel Elle manglede et par til at rette op på den gamle og forsømte gård, som den vitterlig var dengang i Bøgevej. Jeg er meget forandret siden dengang, både i landskabet og med os, vi er blevet grå. Og desværre har vi ikke mange tilbage af de gamle naboer fra tiden i Bøgevej. Både Gerda og Stine er gamle og har desværre begge meldt afbud på grund af sygdom. Så de eneste, der er med i dag, det er Anne-Marie og Jens Christian, der sætter her. De er jo ikke gamle. Nej, men altså, de kom jo også efter, at vi havde boet der nogle år. Vi var glade for at have jer som naboer. Og både jeg og os kan vist blive enige om, at naturen, der hvor vi bor, eller boede, I bor der stadigvæk, de har sparet 2. Det har været et godt sted at bo, og få vores børn at vokse op. Vil I være med til at give min kone et leve? Og så har vi bagefter en sang. Det er den største fornøjelse. Vi skal synge. Bulle leve! Hurra! Hurra! Tak skal I have. Jeg vil gerne røbe lidt til forsamlingen fra tiden
for 56 år siden. Det var jo nemlig skelsættende for både dit og mit fremtidige liv. Og det var medvirkende til, at vi skal sidde her i dag som gamle, tilfredse med den tilværelse, vi har og har haft sammen. Vi oplevede at få 4 gode og dygtige børn, og nu er der en hel flok børnebørn, som arter sig lige forældre. Det er jo et privilegium. Højere. Men tilbage til maj 1955, der var vi 4 unge venner, der mødte op på Have Landbrugsskole ved Ringsted for at få et udvidet landbrugskursus. Og for mit vedkommende var det nødvendigt, fordi jeg var blevet indskrevet til at begynde at læse på Landbrugshøjskolen. For jeg troede ikke dengang, jeg kunne skrabe nok til at få mit eget landbrug. Så konsulent, det var jo et alternativ, synes jeg. Og så var det sådan, at på Have, der var der også undervisning om sommeren for piger, der skulle lære at blive rigtige og økonomiske husmødre. Og jeg tror nok, det var cirka 28. Var der ikke 40? 28. Ja, for mig, der står det, som om det var 40. Der var kun 28. Men det var alligevel et eldorado for os 4 gutter. Vi havde selvfølgelig et godt øje til så meget skønhed. Og jeg fandt jo hurtigt ud af, at Bulle både var den kønneste og den dygtigste. Det var vildt noget. Og men Sanden, om du også var til at få i tale. Hun vil godt have dig. Det gik. Og nu var det sådan, at det år i maj, det var usædvanligt koldt. Ja. Og vi havde ingen varme på værelserne. Men vi to fandt der ud af, at vi kunne holde om hinanden lidt varme. Og det vil jeg sige, det har været for mig den største gevinst i livets store lotteri, at det lykkes. Og til dagligdags går vi jo ikke og slynger med store ord. Men en stor tak, Bulle, fordi vi til november samme år kunne blive gift, og jeg opgav at læse for i stedet at bo og leve sammen med dig på Højdagsgård, hvor onkel Elle manglede et par til at rette op på den gamle og forsømte gård, som den vitterlig var dengang i Bøgevej. Jeg er meget forandret siden dengang, både i landskabet og med os, vi er blevet grå. Og desværre har vi ikke mange tilbage af de gamle naboer fra tiden i Bøgevej. Både Gerda og Tine er gamle og har desværre begge meldt afbud på grund af sygdom. Så de eneste, der er med i dag, det er Anne-Marie og Jens Christian, der sætter her. De er jo ikke gamle. Nej, men altså, de kom jo også efter, at vi havde boet der nogle år. Vi var glade for at have jer som naboer. Og både jeg og os kan vist blive enige om, at naturen, der hvor vi bor, eller boede, I bor der stadigvæk, de har sparet 2. Det har været et godt sted at bo, og få vores børn at vokse op. Vil I være med til at give min kone et leve? Og så har vi bagefter en sang, der er første ord. Vi skal synge.